jeg tror, at det er lidt skævt, men jeg sidder ude i haven, fordi jeg tænkte, at der var mest lys. Jeg skal have fundet ud af, hvad jeg skal strikke som det næste, fordi jeg er nemlig blevet færdig med min bluse, jeg har strikket i garn for Unique Garn. Jeg kan lige sætte en lille video ind, hvor jeg viser den. Og jeg har jo med vilje strikket den sådan lidt oversize, fordi det synes jeg er totalt fedt at have på. Og bare sådan en krammebluse, man bare kan, og hvor ærmerne går lidt ned over hænderne og sådan noget. Det synes jeg er helt vildt fedt. Lidt ligesom den, jeg har hængende herovre, gør jeg lige en gang. Sådan der. Kan du se den der? Det er jo sådan lidt min columulus, bare i lidt større udgave. Og hvor jeg har lavet en åben raglan med huller, og jeg er bare simpelthen så glad for den. Den er, ja, det er en af de trøjer, jeg bare snupper på, når jeg bare lige synes, at jeg skal lige have et eller andet på, jeg synes, det er blevet lidt for koldt. Så sådan, det er jeg blevet rigtig glad for, den der lidt store stil, det synes jeg er rigtig rart at have noget at, sådan, at putte i, hvis man kan sige det sådan. Men nu har jeg jo så ikke noget strik på pindene, så jeg tænker, så skal jeg have slået op til noget nyt, men jeg vil jo lige filme først mine muligheder, hvad jeg har at vælge imellem. Så jeg har været inde i skabet og finde lidt garn frem, som jeg lige så kunne vise, så jeg kan finde ud af, hvad det er, at jeg skal strikke i. For ja, det ved jeg ikke nu. Jeg har ikke bestemt mig endnu. Men, og jeg kan jo godt lide, at mine strikketasker, at de matcher mit garn. Så det har jeg forsøgt på bedste beskub at få gjort sådan her. Det her, det var garnet, jeg snakkede om sidst for Knit Love Wear. Der, hvor jeg leder efter den perfekte lilla, og det er ikke for denne her, men den må gå an. Og der har jeg fundet to lace fra Unique Garn. Den ene, den hedder Mynte, og den anden, den hedder Forglem mig ej. Det er de her to her. Der er nogen, der skyder hele tiden i dag. Jeg håber på, det er fyrværkeri. Den her er lidt mere kold i farven, og den her er lidt mere varm i farven. Så den skal jeg så beslutte, hvad for en af dem det er, jeg skal have strikket sammen med. Med denne her. Og det har jeg ikke besluttet endnu, men en af dem skal det jo være. Jeg tænker, det passer da meget godt til tasken, ikke? Det var én mulighed. Så har jeg en taske mere. Den passer måske ikke helt, men alligevel lidt gør den. Der har jeg denne her. Er lidt turkis der, ikke? Så den passer lidt. Der har jeg denne her, som jeg har haft strikket en bluse af, så det ligger i nøgler her. Der havde jeg strikket en Excelia af strikkeulla, men den var jo blevet alt for stor. Det var jo størrelse 5x x large eller et eller andet. Så stort vil jeg dog ikke have mit strik nu. Og der har jeg altså købt denne her lace hos Yarn by Sanders i denne her farve. Fordi jeg tænkte, den kunne passe godt sammen med det her. Fordi den her strikket alene, jeg tror, det er noget single merino. Det var noget, jeg fik Malene fra et yarn til at farve for mig for meget, meget, meget lang tid siden. Jeg tror, det er single merino. Det virker i hvert fald sådan. Så jeg tænker, den kunne blive pæn sammen med denne her. I den der taske. Uah.
røg der lige en taske ned. Jeg har det stående på en havestol ved siden af mig, fordi jeg gad ikke at slæve et bord herud. Det her, det er sådan ude foran den overdækkede terrasse. Den overdækkede terrasse er derinde. Og så har jeg en pavillon her, men det blev lidt for mørkt, hvis jeg sad inde i pavillon, fordi det er sådan lidt overskyet i dag. I dag er det lørdag den... nu har jeg ikke mit ur på. Den 29. juni, tror jeg det er. Ja, det må det være. Her i, der har jeg drop safran. Og en mandarin petit. Og tænkte, det passer til den her taske. Der vil jeg gerne strikke en bluse, hvor den her er grundfarven, og så den her i striber. Jeg tror, det skal være en columulus. Og jeg har kun det her nøgle. Så det skal jeg beslutte. Jeg synes, den er fed. Jeg tror, det kunne blive rigtig, rigtig lækkert. Og jeg kunne godt tænke mig en bomuldsbluse i columulus. Altså, det er jo en cumulus, som jeg laver, som jeg vil have den. Så derfor kalder jeg den en columulus. Så det er en cumulus fra Petit Knit, hvor jeg har lavet opskriften om sådan, så den er sådan, som jeg kan lide den. Men denne her med striber er denne her. Det er i hvert fald en plan. Det ved jeg, at jeg skal strikke det her garn. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal strikke først. Det er Ella, naboens lille gravhund. Så har jeg i denne her sådan lidt lille taske. Ja. Har jeg fundet noget garn frem fra Unique Garn. Denne her, hedder Ærteblomst, og det er en sokbase, en glittersok. Jeg ved ikke, om man kan se, at det glitrer. Nogle gange kan man godt, når det er sådan lidt vejr her. Og der har jeg en lace også fra Unique Garn, der også hedder Ærteblomst. Så de skal jo strikkes sammen. Og der vil jeg simpelthen strikke en med ind til den der af planen. Så en stor columulus a la mig med huller i raglanderne. Den er da smuk, ikke? Jeg synes, den er smuk. Men det er så også en mulighed. Næste mulighed har jeg valgt en blålig taske, så hvad må der er i her? Der er mere garn på Unique Garn, og nej, jeg er ikke sponsoreret eller noget som helst. Det er simpelthen bare, fordi jeg rigtig godt kan lide hendes garn. Denne her, den hedder Blåmejse, og det er på hendes håndfarvet silk merino. Den er 40% silke og 60% merino. Den har en løbelængde på 425 per 100 gram. Og der har jeg tre. Og den tænker jeg faktisk, at den ikke skal have nogen følgetråd. Jeg synes, den er smuk i sig selv, og jeg synes, når merino og silke er sammen, så har det der med at vokse en lille smule, når det bliver vasket. Så derfor tænker jeg, at det ikke gør noget, hvis det er, at det ikke får nogen følgetråd i denne her. Og der vil jeg også lave en columulus af planen, fordi jeg simpelthen er gladest for noget med vihals. Jeg synes, det er rarest at have på, når det har vihals. Smuk, smuk farve. Så det var i den blå taske. Så har jeg i... Jeg skulle lige se, om jeg havde i denne her taske.
Det er jo lige før, jeg skulle have den anden i der fil her, der er sølvglimmer i. Åh, det er lige før, den er da en federe match. Mig og mine strikketasker. Altså, jeg syr jo selv mine strikketasker, og jeg har syet dem ud fra, hvordan jeg gerne vil have dem. Jeg har ikke noget mønster, det er simpelthen bare noget, jeg har fundet frem til efterhånden igennem mange år, hvordan jeg bedst kan lide at have dem. Og så ved jeg selvfølgelig nogenlunde, hvad mål jeg gerne vil have dem i, og det her, det er nok min yndlingsstørrelse taske. Og næste efter den, der kommer... Den her størrelse, den er lige lidt mindre end denne her. Men det er de to størrelser, jeg allerbedst kan lide. Og så laver jeg også en, der er lidt mindre, hvor det er, at der ikke er hanke i. Altså, men hvor der bare er lynlås, og så er der hanke ud i siderne. Men de er sådan gode til strømper og til sjaler. Men i denne her, der har jeg lagt dem her i. Denne her, Drop Safran, den er lidt mørkere end den, jeg strikkede Nille Spring Blouse i. Men den havde jeg også tænkt mig, at den skulle blive til en columulus. En bommels columulus, fordi jeg tænker, at det er rart her, når det er lunt her til sommer. Og så også have en med hvid hals. Og så uden noget... Hvad hedder det? Uden noget hulmønster for pokker. Det kan godt være, at jeg vil lave hulmønster i raglanden, men jeg vil ikke lave noget altså med diagram på resten. Altså, det skal bare være plain sådan her. Og jeg har 6 nøgler af den. Og så må den jo bare... Altså, den skal have den længde i kroppen, som jeg gerne vil have, og så strikker jeg jo ærmerne til sidst, og så bliver de så lange, som man nu engang kan få dem. Ud af 6. Nej, jeg har sgu 7. Undskyld. Jeg bander lige lidt. Jeg har 7 af den her. Så det skal også være til en columulus. Og jeg kan jo allerbedst lide, at mine ærmer, de går sådan her til. Det har jeg jo også lavet med alle mine bluser. Jeg havde jo strikket en del bluser, som jeg havde sat hashtagget være topberedt på. Men de blev... Jeg havde lavet 5, og de 4 af dem blev kendt udenfor, fordi ærmerne var for lange. Men det er jo fordi, efter jeg har tabt mig, så har jeg noget hud her. Sådan noget blablabla hud, der sådan hænger ud over min albue, når min albue hænger nedad. Og... Det kan jeg sgu ikke et eller andet sted bedst lide at skjule. Så derfor har jeg strikket min t-shirt med ærmerne, der går hertil. Hej hej. Kastrup er den vej. Så det er derfor, at jeg laver mine t-shirts med den længde ærmer. Det er fordi, at jeg synes ikke, det er pænt at have en t-shirt, der går hertil. Og så når man ser på mig, så kan man se, at jeg har løst hud, der hænger ud over albuen. Det synes jeg sgu helt ærligt ikke er særlig pænt. Så derfor laver jeg mine bluser med lidt længere ærmer, selvom jeg kalder dem for sommer-t-shirts. Så jeg har ikke været ind og fjernet hashtagget, været topberedt under dem, fordi for mig er de stadigvæk en sommerbluse, fordi de er strikket i bomuld. Og... De så bare lige dækker mit bingo-flæsk, eller hvad vi skal kalde det. Men ja. Ej, jeg tror altså, jeg bytter de her to. Det virker da helt forkert at have noget med glimmer i en taske, der ikke glimmer i, når jeg har en taske, hvor der er glimmer på. Så tager vi lige dem der ud. Putter dem her i. D.
det er så meget bedre. Altså det må du da sige. Kan man se, at der er glimmer? Ja, kan man godt. Ja. Det her, det er sådan noget lidt glat stift. Glat stift canvas. Det er sådan lidt anderledes, men det er rigtig, rigtig fedt. Jeg har det faktisk også noget i blåt med de her blomster på. Jeg har bare ikke fået syet i det endnu. Min krop har ikke rigtig ville gå med. Det var da utroligt. Min krop har ikke rigtig ville gå med til, at jeg har syet så meget på det sidste. Så jeg har rigtig meget stof, jeg har købt, jeg ikke har fået syet af. Jeg synes, at den er smuk. Smuk. Så jeg skal jo have besluttet, hvad jeg skal strikke på her i juli måned. Og nu har jeg siddet og taget det hele frem og kigget på det. Så vil jeg sige, at denne her og denne her, det er nok dem, der har det er en af de to, jeg skal finde ud af, hvad for en af dem, der jeg skal strikke. Hvad der skal startes op på først. Og jeg har det jo bedst med kun at strikke på ét projekt ad gangen. Og så jeg ligesom ved, at jeg bliver færdig med det. Ellers så ved jeg, så kommer jeg ikke i mål. Og det skal jeg. Så ja. Så det skal jeg lige bestemme mig for. Hvad for en af dem det er, at det skal være. Er den ikke smuk, min stokrose? Jeg elsker min stokrose. Det er også blevet tid til, at vi skal have trukket en vinder af den giveaway, jeg satte i gang med juli-juli-sættet, hvor det er en lille juletaske, altså en taske i julestof, og så er der en pose med 24 dunder garn. I forskellige farver, håndfarvet garn. Det er ikke strømpegarn alt sammen. Noget af det er. Altså, nu skyder de igen. Men noget af det også er hvad hedder det, helt almindelig merino, og der er også noget merino singles, og der er også noget, hvad hedder det, merino og silke. Så det er alt muligt forskelligt. Og i de farver, som jeg godt kan lide, som jeg har strikket af, fordi det er mine rester, jeg har vundet op til små dunder. Så det er at alt sammen er noget, jeg har strikket i. Ja. Så det skal vi have trukket en vinder. Så det tænker jeg, at det må vi hellere gøre. Og så må jeg sætte en lille video ind af, at jeg trækker en vinder. Skal jeg rykke mig lidt? Så kan jeg sætte den ind her. Jeg ved ikke, hvor lang tid sådan en video plejer at tage. Hvor lang tid skal jeg sidde? Det er fordi, jeg har jo ikke gjort det endnu, fordi jeg trækker ikke en vinder endnu, før den her video er klar til at udkomme. Men nu gør jeg i hvert fald lige plads til den. Men dig, som der har vundet i hvert fald, du skal huske, du skal selv betale portoen. Så du skal sende mig en besked, enten på Instagram, Marius Hygge, eller Marius Hygge Salg, eller på mail, mariushygge@gmail.com, eller på Messenger, Marius Hygge. Der skal jeg have dit navn, adresse, mail og mobilnummer, og så får du mit mobilnummer, så du kan overføre 45 kroner til mig til porto. Og så skal vi faktisk også have sat i gang med en ny giveaway, som jeg kan udtrække næste gang. Og det kan jeg lige finde frem, hvad det bliver til, når jeg optager igen. I går, den 30. 6., der åbnede jeg min banderolekasse. Jeg gemmer banderoler hvert år i et halvt år ad gangen. Og så plejer jeg at sætte på Instagram, at den første, der gætter, hvor mange banderoler der er, den vil jeg så sende en gave til. Men i går, da klokken var 17, så var der stadig ikke nogen, der havde, gættet det. Og så gad jeg simpelthen ikke at skulle blive ved med at gå ind og tjekke min Instagram hele tiden og holde øje. Så jeg lukkede den og tænkte, det er der ikke noget at gøre ved.
mine banderoler bliver smidt ud, og hun har lavet en ny til mig. Så næste gang, det er så den 31.12. Så nu er jeg gået i gang med at samle igen. Jeg tæller ikke meter eller noget som helst. Jeg tæller simpelthen kun med, at når jeg har brugt et nøjt garn, så ryger banderolen ned i æsken. Den gave, som man kunne have vundet, det den står heromme. Og det bliver så bare den næste giveaway, som der kommer her på kanalen. Og det bliver, den næste gang, at jeg laver en video. Jeg har besluttet mig for ikke at lave juli hver dag. Der sker en masse ting herhjemme, som jeg ikke har lyst til at komme ind på lige nu. Det kan være, at der er lidt mere afklaring i næste uge, og jeg så kan komme lidt ind på det. Ja, det må vist være det. Skal jeg lige prøve at vise, hvad det er, at jeg har fundet frem? Det er en af de små med lynlås. Jeg kan lige prøve at åbne den. Jeg kan have strømpestrik i den, og jeg kan have et lille sjal. Og jeg kan også sagtens have en bluse til at starte med, hvor man bare har, altså det er noget garn med, man har gang i. Men der er lidt lommer i den ene side. Og så er der en lille pung til dims. Og så følger der også et nøjt garn med. Det er et strømpegarnsæt, tror jeg. Den hedder Valentine's Day 22. Og det er jo garn, jeg selv har købt. Det er ikke noget, jeg har købt med rabatter eller noget som helst. Det er simpelthen bare garn, jeg selv har købt. Men som der har ligget i mit skab, som jeg ikke har fået brugt. Og heller ikke, altså jeg ved, jeg ikke kommer til at bruge det. Så det kan lige så godt komme ud til dig, hvis du kan få det brugt. Så det kommer ned i. Og så fylder jeg nok også lidt andre småting i. Det plejer jeg at gøre. Men her hos mig, når du er med en giveaway, så skal du huske, at du selv skal betale portoen. Det betaler jeg ikke. Men det finder vi ud af. Vi skal så have fundet et ord, som du skal skrive, hvis du godt kunne tænke dig at vinde denne her taske, som du skal skrive i din kommentar, som du skriver hernede. Skal vi ikke bare sige sommer? Du skriver sommer ned i kommentaren. Du må meget gerne skrive noget andet også. Jeg har jo nogle regler for mine giveaways. Og det er, at du skal abonnere på min kanal. Du skal give et like, og for at jeg kan trække lod imellem dem, som der gerne vil vinde, så skal du skrive en kommentar, og der skal du blandt andet bruge keywordet sommer den her gang, og så trækker jeg en vinder næste gang, jeg sender en video. Men da jeg lige lavede denne her med julegiveawayen, der var der omkring 30, der har skrevet, at de godt vil deltage og brugt ordet, men de har så undladt at give et like. Så vær lige sød og gør det, som jeg beder om, hvis du gerne vil deltage og prøve at være med til at vinde det ting, jeg sætter på højkant. Og så har jeg vist ikke rigtig mere at sige ved den her gang. Jeg tror egentlig, at jeg glemte at præsentere mig. Så hvis ikke du ved det, så hej, jeg hedder Marianne. Og nu smutter jeg så igen, til vi ses igen næste gang. Ha' det godt. Pas på dig selv.